alle sammen, og hjertelig velkommen til episode 2 af Apex Legends. Og i dag spiller vi sammen med de skønne Pentium-mennesker, som der meget gerne vil prøve at se, om de kan få et win. Og det er jo selvfølgelig Super Pentium, Alexander og Sigurd. Og Celica. Skal vi lande der? Det kan vi godt. ja. Hvor er det der? Der? Nej, ja. Hvad med her? Hvad med her? Ja. Så synes jeg, vi skal lande der, og bare være lidt mere realistiske. Ja, så kan vi stå deroppe, og Sigurd kan sidde på bjerget og drikke vin. Ja, der er ikke vin, der skal være. Nej, det må godt være referent til. Okay, der er mange, der kan gå til. Oj, der er røg nogen der. Vi er kun tre tilbage. Hvor skal vi hen, Sigurd? Det er dig. Du går bare ud, når du er klar. Kom. Ud. Du går derned. Fint nok. Ah, der er nogle faktisk. Der er mange. Sigurd, der er rigtig mange. Vi bliver bare herop. Ja, god idé. Den er bare på dropship der. Der er ikke nogen, Jeg mener, jeg så nogen gå derned. Det kan godt være, at man er try. Ja, der er nogen deroppe, Fuck mig. Hvor op? På det der skib der. Gå ind. Oh shit. Boy. Hvad så lige der? Gå op på det der skib der. Ind i det hus her, og så del våben, eller hvad med bare at tage? Hvis der er et våben, så tag det, og så lad en anden få et også. Der er et våben her. Nej. Nej, bare lige. Der er våben her. Er det en shotgun? Det er en shotgun. Nå, men jeg er så træt af det shotgun. Det bliver en meme, det her. Jeg havde også shotgun. Har det her. Har du våben? Hvad har du? En energy weapon. Hvad er det? Assault rifle? Ja, det er sådan en energy ting, ja. Nå, den der for den måde, jeg forstår. Jeg har en et eller andet. Og her, der er huset inde. Her. Og pas på højre her. Jeg tror, det er deroppe. Er der kamp deroppe? Ja, der er lukket sagt, hus med noget andet end den her. Der er body armor, jeg har. Ja. Lad os prøve at komme videre. Det er meget godt sted, det her egentlig. Der er sådan mange hus. Der er en pistol her, men det er ikke så meget værd. Nej, det er en pistol her. Ikke så meget værd. Der er shield her. Vi vil gerne have noget der er en buffstock her. SMG. Jeg tager den med, fordi hvis jeg får en SMG, så er den også ret. Jeg går herover. Ja. Oh! Ja, der er en! Hvorhenne? Silica, oh my god. Lad være med det der, Silica. Nå, no, der var en deroppe. Var der det? Ja, der er nogen her. Til venstre! Are you kidding me? Jeg kan ikke engang tage ham den der. Fuck, man. Det er skudt bagfra. Ja, jeg blev knocked down. Are you kidding me? Jeg blev bossed knocked down der. Der var over det hele, mand. Åh, jeg har ikke... Jeg kan ikke se mig. Oh my god, jeg har lavet meget sted. Jeg har fået en ned. Ja, det er hernede med. Men der er sådan... Åh, jeg har ikke... Jeg kan ikke se mig. Oh! Nice. Jeg så, det er fedt andet, det er der andet, Kasper. Oh my god. Det var episk. Okay, vi ses ind i næste game. Yes. Yes, så er vi i anden game. Og jeg ser, om vi kan gøre lidt mere ud af, ikke at blive opdaget så hurtigt. Ja. Okay, så går hop nu. Ned til alle dem der. Ja. Det var en god idé. Tiltet tower, som er. Det er, hvis man jumper med det samme. Folk de jumper altid med det samme. Jeg forstår det ikke. Prøv at se mig. Det er så kamp. Kamp. Nå, de går ned til den der er sådan en ting, der flyver dernede. Ja. Den der. Supply ship, okay. Ved du det? Ship. Jeg tænker muligvis på at prøve herovre. Hvor vil du lande til nu? Der! Ja. Prøv at gå ned, for så kan jeg se, om der kommer andre.
vej derhen. Ja, så går. Der er også en der. Ja, så går. Ja, der. Hen til det der hul der. Ja. Det er silikæm, men så er det bare været... Hvad mener du? Sådan en fed mand, nu må jeg ikke. Jeg tænker ikke engang løbe. Der er meget loot herinde. Oh, det er godt. Det her sted, det er så godt. Giv mig. Jamen, der er også de her ting her, jo. Nej, kom nu ind. Ja, hvad så med det, jeg har fået her? Jamen, det er bare, du kan nemt blive skudt derude. Ja. Bare kom herind. Våben. Ja, jeg tager den her. Hjelm. Der er et shotgun. Jeg gider ikke have de der shotguns mere. Jeg er så træt af... Tag den her. Hvor står du det? Tag den her. Der er også en submachine gun herinde. Ja, tak. Tak. En Vector. Oh, jeg blærer det her. Hvad? Det er. Jeg skal godt have, ja. Du er stor, mand. Og du er stor. Siger du mig, blablabla. Du er stor. Og skal vi gå ud? Nej. Så går. Stop bare, Victor, vi er inde. Hvorfor du vendt skjold? Jeg ved ikke, jeg kan det ikke. Kom med mig! Han kommer hjem af! Hvad sjovt, at du kom med. Han kommer hjem af! Nå, skal vi prøve at gå ud? Nej, vent, hvad? Er vi inde for cirklen? Ja. Nej, vi skal tilbage igen. Prøv at se, hvor cirklen er. Vi burde blive stående her, indtil der kommer nogen, der kommer højst sandsynligt. Nej, her, prøv at se. Så går her. Han gør bare sådan her. Stemmer herop. Så er han. God, jeg er nærmest her. Hvordan har han gjort det? Det skal vi gøre. Hvordan kom det op? Sådan her, ikke? Jo. Nu. Okay. Ja, man, Kasper. Du kan bare kravle op, Silica. Du kan bare kravle op. Jeg fylder for meget. Det er så godt, så stor. Jeg siger det. Nej, det er så ej, men den der lampe der, ikke, mand? Jamen, jeg er jo ikke. Hov, jeg har faktisk ikke nogen hjelm. Kan jeg samle den op heroppefra? Fuck. Haps. Så kommer den bare tre ud. Men der, tag det af om der, Kasper. Hey, kom op! Ja. Ikke noget, jeg skal. Men jeg tror, jeg kan høre noget. Stop. Ja, der kommer nogen. Shhh. Lad være snakke. Ej, det er værd, at du kunne se dine fødder, Sigurd, de stopper over, de kan bare stå og skudder. Ja, shhh. Kom nu. Man kan også se dine fødder stå ud over. Jeg scanner lige. Nej, der er ikke nogen, står der. Man kan høre, at nogen går herinde, jo. Så gå ud til dem. Nej, jeg synes, det er her, mand. Jeg har egentlig ikke over fuck det herinde. De er gået op. De er over os. Prøv. Nej, det er skørt, det er. De er over os. Jeg tænder det. De er under os. Se, det kan jeg ikke se. Det er faktisk smadret bare ud op i sådan en metalflade. I når ikke lige i tæpper. Jeg kan godt slå dig, prøv at trykke V, så går. Ja, jeg ved sikkert bare. Tryk V. Åh ja, shit. Ej, jeg var ned. Ej, så står jeg dernede. Jeg kan ikke komme op. Jeg står ikke for noget. Jo, det er. Prøv at slå muren, prøv at slå muren. Prøv at slå muren. Hvad er sådan at gøre sådan her? Så er jeg herovre. Kan jeg ikke spørge dig ned? Så! Jeg kan ikke se det. Det kan du ikke komme op med. Ej. Ej, bare komme på muren. Det kan du godt. Det går nogen gange! Det kommer! Man må komme op, så det kan være der! Oh my god, det gider ikke engang.
jer, I gider ikke engang. Du gør bare godt sådan her. Jamen, du kan jo ikke komme hjem. Sådan der, sådan. Hvor er I anden? Har I ikke gået videre? Nej, vi er stadig anden. Nu kan jeg se, at jeg er ikke flere kammer. Men du står, Sigurd, du står i det næste vejen jo. Det er jo kravlet om den anden side af mig, se. Det kan I sagtens. Det er døren, man bruger jo. Nej, jeg høres, du kan bruge døren, men du kan godt komme op på den. Oh my god, undskyld. Du griner. Selvfølgelig. Du prøver at stå stille, please. Det går, du prøver at få os ned jo. Nej. Oh my god, jeg blev sur, ikke hva'? Det var godt høre. Jeg ved godt, jeg bare gik ud og åbnede døren, så stod jeg bare spæde. Kunne være Kasper, der var... Hvad skal vi så så ud af? Skal ikke noget? Hvor længe skal vi sådan sikre blive her? Indtil Sigurd plejer at sidde herinde til Ville og slå. Ja, så var jeg her. Kom on up! Det er ret dumt det her. Det er meget dumt. Må man kravle på, så dumt noget? Jeg ser, så gør sådan her. Kan du sagtens komme op? Meget nemt. Altså, du nævnte jo King Kong. Kanske det fik en racist. Racist? Skulle det være bare en abe? Abe-sist. Så jeg burde ikke kunne ud, hvis jeg står her. Men det kan jeg ikke. Hvordan kommer du op her? Jeg kalder. Og jeg gør spørg, jeg kan ikke nu kalde op. Født hjem, man. Jeg kommer op af mulige andre steder, man. Jeg kan se din mund. Hvorfor går ind i mund? Du kan se min sådan mund. Du kan se mine tænder og alt muligt. Okay, jeg kan ikke se dine tænder. Så gå ind i mund. Det kan jeg ikke, nej. Du har ikke noget. Du er hovedløs. Du har sådan en kran, ja. Jeg er fancy, Kasper. Du er en gorilla. Okay, vi er ikke inde i cirklen mere. Nej, ja, vi skal væk. Hej, hej. Jeg bliver lidt nu, ja. Fingre. Jamen, jeg klarer det meget godt. Det værste... Det værste er, jeg har ikke noget loot. Det er jo det, du skal lede efter. Ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Jo, der er sådan en snipe-ting her. Ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Men jeg har ikke tænkt mig at bruge den for helvede. Ej, jeg kravler op her, hvad det er for. Åh, det er til en sniper. Hvad er det? Jo, vi skyder. Altså, pas på. De er efter dig. Nej, det skyder jeg, hvordan. Nej, det er ikke. Ja, det er derovre. Altså, bare ikke se den endnu. Hvordan er det, man skyder med sådan en sniper? Jeg synes, det er prøv. Det er sådan, okay, på den måde. Det er sådan en energy sniper. Kom, Kasper. Hvor var det, du sagde, der var sniper 6, tænker du? Derovre, den der kaste der. Hvad fanden er den? Ja, her! Oh, fuck! Nogle gode hits ind på dem, ikke? Kom så. Ej, det skulle være blød der, mand. Fuck mig. Oh. Jeg bomber ham, nej, jeg har ham! Jeg har ham! Jeg fik en ned! Ja, så det kan op, hjælp Sigurd! Jeg tror, jeg fik en ned. Jeg kan jo ikke komme ud! Hvor er det højt, mand! Hvordan sker? Oh my god! Jeg bliver skadet af det her! Ah, det er min bomber! Var det dig, der lavede alt det der? Ja. Er I done? Er de færdige? Er de døde? Nej, jeg må gå op og kigge der, der ved bilen, op ved bilen, nej, ikke der! Jeg er stadigvæk der, jeg gør nu! Du skød ikke engang! Hvad? Du skød ikke. Du ser meget damage, jeg lavede, efter at døde. Oh my god.
spørge bare lige hurtigt, hvorfor til det kan skud? Ja, lige lidt kom til dig. En smule damage fik hun lavet. Kasper, du fik klart skud. Nej, jeg blev overmandet. I var fucking gået frem og i bailet. Nej. Ja, jeg advarer dig faktisk, men... Advarer dig? Du har en advarsel. Man burde lave en advarsel mod dig. Ja, tak for det. Så var den her mærkelige episode her af endnu en fail i Apex. Super, super Pentium processor. Tusind tak for SMA. Super, super Pentium processor. Og så må jeg have det rigtig godt, indtil vi ses i morgen til en ny video. Ja. Hey. Hey.